skal vi simpelthen have fundet ud af, hvem der skal vinde Danmarksmesterskabet i vores talentrække. Og vi starter med nogle karakterer fra Sofie. Ja. Jeg vil gerne give 8 point til Mini Angels. Så har jeg 10 point, og dem skal Mini Raven have. Og 12 point, de går til Little Twinkle. Og Sofies 6 point, de går til Supergirls. 5 point går til Little Monsters. 4 point går til Ministars. Og 3 point går til Sukkerchok. Vi skal høre fra dig, Sandra. Yes, mine 8 point går til Mini Ravens. De 10 point til Mini Angels. Og mine 12 point går til Little Twinkle. Og Sandras 6 point, de går til Sukkerchok. 5 point går til Ministars. 4 point går til Supergirls. Og 3 point går til Little Monsters. Så skal vi høre fra dig, Lasse. Mine 8 point går til Mini Angels. Mine 10 point går til Mini Ravens. Og mine 12 point går til Little Twinkles. Og Lasses 6 point, de går til Ministars. 5 point går til Supergirls. 4 point går til Little Monsters. Og 3 point går til Sukkerchok. Signe, så er det dig. Ja, mine 8 point de går til Sukkerchok. Mine 10 point de går til Little Twinkle. Mine 12 point går jo til min favorites Mini Raven. Og sine 6 point, det går til Little Monsters. 5 point går til Mini Angels. 4 point går til Ministars. Og 3 point går til Supergirls. Så skal vi høre fra dig, Josefine. Ja. Jeg vil gerne give 8 point til Mini Angels. Så vil jeg gerne give 10 point til Little Twinkles. Og de 12 point får Mini Ravens. Og Josefines 6 point, de går til Ministars. 5 point går til Sukkerchok. 4 point går til Little Monsters. Og 3 point går til Supergirls. Og hermed på 4. pladsen med 25 point, så det går den til Sukkerchok.